Okay. Nej, men altså, man kan jo sige, når de ryger sådan i, så i stedet for at kunne hente dem, så er det bedre at kalde dem fra hinanden. Det er jo ikke sikkert, at hun havde kunnet det, men altså... Nej. Som hun kommer, hva? Det ser ikke for godt ud. Men der er en hund. Ja, jeg gør lige det. Gør, hvad du får en kamera i hovedet ellers.